Hej, jeg hedder Oliver. Jeg er 13 år gammel, og jeg bor i Stenløs. Det jeg laver i min fritid, det er, at jeg spiller tennis en gang om ugen. Mit yndlingsfag, det er engelsk og tysk. Så er jeg 2. Og mit idol, det er Wayne Rooney, Beckham og Sergio Ramos. 3 rigtig gode fodboldspillere, synes jeg. Ja, min familie. Min lille søster er 7 år gammel og hedder Emily. Min mor, hun er 43 år gammel og hedder Camilla. Min far, han hedder Freddy. Han er 47 år gammel. Ja, og kæledyr. I kan se lige om lidt nogle billeder af jeg har et kæledyr, en kat, der hedder Gabbana. Og så skal jeg snart have en hund om 3 uger. Her kan I se billederne. Her er så den hund, jeg skal have om kun 3 uger. Og her I kan se, det er min kat Gabbana. Mit drømmejob, det er at være dyrlæge, fordi jeg vil rigtig gerne passe dem, og så lyder det rigtig interessant. Og så har jeg også chancen for at hjælpe dyr, der ikke har det særlig godt. Så det var alt. Jeg har ikke mere, og jeg glæder mig rigtig til at arbejde sammen med jer, og håber det bliver godt.